Okay, Pemi her. En ny ting herhjemme. Vi tager en gammel sang, så laver vi et nyt remix til den. Jeg forventer nærmest, der kommer et double A remix, eller et kick forbi remix, eller et eller andet lige om lidt. Der var jo, hvad hedder den, From Paris to Berlin, med Inferno, Jimmy og Branko. Og nu har vi så Spectres Luxus Remix med Top Gun og Tessa. Og der var jo allerede dengang, da den var poppen, den her single her, så var der det der Medina remix, som absolut også hjalp på, at singlen eksploderede endnu mere. På papiret, så er det her bare et lineup, som giver fucking god mening. Jeg kan nemt se deres lyduniverser smelte sammen til en banger. Jeg var ikke særlig stor fan af den originale dengang, men lad os se, hvad det her remix her 10 år senere kan gøre. Jeg er også spændt på, om de har lavet om i beatet og sådan nogle ting. Kan jeg overhovedet huske det originale beat? Giv mig lige 2 sekunder her engang. Så det originale lyder sådan her. Okay, det var den originale. Mange, mange år siden. Det er jo 10 år, er det ikke sådan der? Og så skal vi høre den nye, der hedder Luxus for evigt. Spectres, Tessa, Top Gun. Og hvem er på knapperne? Det har jeg faktisk ikke lige fået tjekket op på. Rob og Jenne har lavet, okay, det nye beat. Så tør jeg godt sige, det nye beat. Jeg er super spændt. Hvad kan det her? Hvor sindssygt er det? Hvad er det? Let's go, jeg snakker for meget. Luksus for evigt, let's go. Jeg har ikke brug for en læge til at fortælle mig, jeg har det okay. Jeg har det meget mere end OK. Hvis du ser mig, så vil du forstå. Jeg har det luksus stadig. 10 år senere, spillet alle scener. Ingen der ligner, tager 10 år mere. Ingen problemer, lige lavet 100 lapper på 24 timer. Slap af, red i gang i 3 dage, helt brændt af. 3 drenge om bag i en Honda. Det går cover bunga, hun er helt i hop. Lad arm op top af. Mega fedt, at man kan høre, at det er det gamle beat, der har fået nyt liv. Det er jeg super stor fan af, det lyder fucking fedt. Det var første vers, og så får vi Tessa. Selvom det svært ikke at hate på hende her kendisen. I folkeskolen der var jeg talblind. Men da der kom 6-0 op på checken, kunne jeg pludselig se alting. Jeg har ikke brug for en doktor til at fortælle mig, min livsstil er fucked up. Jeg har brug for at bestille en helikopter, for jeg har et job klokken 12 op i Aalborg. Tessa for evigt, Tessa for altid. Kontoen er ligesom min røv, ikke til den smalte side. Der er mere end 8000 næver i en klip. Så hvis du vil gå mig på næverne, må du ned og slik. Okay. Jeg har ikke brug for en læ... Og et rigtig, rigtig fint Tessa-vers. Rimene, dem er der styr på. Og jeg er også nysgerrig på, at du ved efterhånden nu, hvor at Livet og Tessa har arbejdet sammen så tæt i så lang tid. Hvor meget er det så Tessas pen, hvor meget er det Livets pen? Uanset hvad, så er produktet sindssygt godt. Flet, fissen, kend, dissen. Og så den her setting her. I folkeskolen, der var jeg talblind, men da der kom 6-0 på checken, kunne jeg pludselig se alting. Det er en fed linje, synes jeg. Og kontoen er ligesom en røv, ikke til den smalle side. Wait, what? Hvad var det også i første vers? Jeg har lige lavet 100 lapper på 24 timer. Så 2 gange cap i sangen indtil videre. Nå, lad os høre videre. Okay. Jeg har ikke brug for en læge til at fortælle mig, jeg har det okay. Jeg har det meget mere end OK. Hvis du ser mig nu, så vil du forstå. Jeg har det luksus, ay. Jeg har det luksus, jeg sagde ay. Jeg har det luksus. Jeg har det luksus. Top Gun, tro mig bror, jeg har det luksus. Og så igen det der med, altså, jeg ved bare, at de her piger her, Brøndby Strand, Randers, Albertslund og sådan nogle ting, damerne kommer til at elske det omkvæd der. Og det er jo mega fedt, at hun har det nu, for dem er jeg ret sikker på. Mega fedt, det hele er så bare nøgent, altså sådan lydmæssigt. Og så kommer Top Gun, og Top Gun er fucking dygtig, så lad os høre, hvad han bringer. Jeg forventer dejlig flow og nogle fede punchlines. Top Gun, tro mig bror, jeg har det luksus. Jeg hviler i mig selv. Har så mange damer, at det ligner et bordel. Okay. Top fart i bilen, det er den nyeste model. Jeg med 3 tønde piger på det sygeste hotel. Hvad sagde du? Og jeg er svær ved at vælge. De her penge stabler højt, de er umulige at tælle. Lod min eks tage et valg, hun gjorde det svært for sig selv. Selv Tessa, hun vil have mig, hun vil hygge og kæle. Yeah. Alle pigerne på bordet, de får på til mig. Og min cirkel, den er lille, jeg har få venner. Jeg har ikke tid til at snakke, send en mail til mig. Jeg har ikke tænkt mig at svare, vi må tale senere. Ses. Bro, hvad sker der? Tro mig, der er knald på. Stabilt, flowet er dejligt. Og du ved, jeg får sådan helt
Og det har Tessa sikkert ikke noget imod at høre, men jeg får sådan helt Nicki Minaj vibes, når der bliver sagt på en sang, Tessa er med på, at der er en anden rapper, der vil have hende. Fordi det er i hvert fald også noget, Nicki Minaj har måttet lægge øre til en del gange. Og kan vide, om Tessa ikke bare synes, det er fucking awesome egentlig. Ja, og det siger jeg, fordi at skulle det være gået nogens næse forbi, så er hun jo kæmpestor Nicki Minaj. Nå, vi skal have et sidste vers, og så hører vi sangen færdig. Bro, tro mig, der er knald på. Alt de plaks nu, dem har jeg ikke tal på. Alt de nætter oppe i studie klokken 1:30. Nu det halv fed, når jeg studerer min saldo. Laver kun deals i mit jogging set. Stadig samme boys, vi holder fucking tæt. Ingen pause, Top Gun holder efterfest. Min revisor ringer op og siger, hold da kæft. Du ved det. Jeg har ikke brug for en læge. Og stabilt. Lad os høre det færdigt. Jeg har ikke brug for en læge til at fortælle mig, jeg har det okay. Jeg har det meget mere end ok. Så når du ser mig, så vil du forstå, hvorfor jeg har det luksus. Ey, jeg har det luksus. Mit liv er luksus. Jeg har det luksus. Jeg har ikke brug for en læge til at fortælle mig, jeg har det okay. Jeg har det meget mere end ok. Hvis du ser mig, så vil du forstå, jeg har det luksus. Det fungerer. Jeg er sikker på, at hvis man elsker den originale, og at hvis man synes, de her artister her er fucking awesome, så kommer man til at spille den her sang her 24/7. Og jeg er spændt på at se, hvordan det kommer til at gå for den, fordi at den der From Paris to Berlin, den stak jo af. Altså, den var bare out of here. Og er det det samme tilfælde med den her? Super interessant. Skriv til mig, hvad synes I? Hvem havde det bedste vers? Lad os bare lige tage det, fordi det er fucking hiphop det her, ikke? Hvem havde det bedste vers på den her? Lad mig vide det nede i en kommentar. Tak fordi I så med. Peace.